snakke med. Er det en af jer to, jeg skal snakke med? Nej, jeg vil heller ikke herind igen. Jeg vil bare spørge, hvad der er, I går rundt og siger. Spiller I dumme? Nej, men må ikke snakke med jer. Det er lidt meningen med en security guard. Jeg har ikke sagt noget om dig overhovedet. Nej. Det er heller ikke del af dit job at sige noget om folk. Men jeg vil spørge, hvorfor at der bliver delt et eller andet, at jeg har smidt spillekort på folk, som har snittet deres hals. Det har jeg ikke noget. Bare. Det er ikke blevet sagt til. Hvad er det så med, at jeg kan tage spillekort efter folk? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været her. Nej, men security guard, du burde vide, hvad folks... hvad det er, de gør, hvis de har smidt spillekort. Det første, jeg hører om det, det er, når hun siger, og det er det. Der er ikke nogen, der snakker om, at de snyder. Men man må ikke smide masser rundt om folk, der ikke passer. Jeg har aldrig været herinde og smidt spillekort efter folk. Så det vil jeg gerne have, at I stopper med lige nu. Fordi jeg anmelder jer faktisk. Jeg samtidig det her lortefirma. Nej, men det finder jeg mig virkelig ikke i. Nej, men så gør det. Men det hjælper ikke at stå og diskutere med mig. Hvem skal jeg så diskutere med? For jeg har været her om dagen, jeg har snakket med lederen. Hun sagde, hun har ikke modtaget nogen videoer på. Jeg har gjort det, der I sidder og siger. Så jeg vil gerne lige vide, hvorfor I fra. Jeg sidder ikke og siger noget. Hvem skal jeg så snakke om? Kan du forklare mig det? Fordi du arbejder her som security, du kan fortælle mig, hvem jeg skal snakke om. Det er min første dag. Jamen, tillykke. Ja, så jeg ender så har du også fået info om, hvad du skal gøre. Jeg smider ud. Eller sit. Okay. Ja, jeg går også. Men inden det vil jeg gerne lige have en snak, for jeg finder mig ikke i, at I sidder og sladrer om alle mulige. Vi har ikke sladret om det overhovedet. Jo. Nej. Jeg ved ikke, hvor du har det fra, men det har vi. Find den der røde bog frem. Skal vi se, hvad der står i den? Hvorfor en rød bog? Det kan vi slet ikke noget til. Nu så arbejder du her heller ikke. Fordi det er ikke min første dag i dag, fordi der er en, der er meldt sig syg. Okay. Det er det. Jamen, du burde stadigvæk have fået instruktioner på, hvordan det virker at være security herinde. Det er min første dag. Du kan ikke være her uden at vide, hvad reglerne er. Men det kan du heller ikke. Kan du? Jeg beder om at gå nu. Jeg går også. Godt. Tak. Når I lover mig i stolen at sige, at jeg er dansk. Vi har ikke sagt noget. Hvorfor er du sådan der? Du er security guard. Kan du godt følge dig? Jeg gider ikke, at du står og beskylder mig for noget, jeg ikke har gjort. Nej, jeg beskylder ikke dig. Jeg beskylder... Jeg ved godt, du aldrig har været her. Nej, jeg har ikke sagt noget dansk. Men du kender dem, der er her. Der er ikke nogen her, der har sagt. Men hvorfor må jeg så ikke snakke med hende i stedet for dig? Fordi hvorfor? Fordi du har karantæne, og du skal ikke ind. Og det er så mit job at... Karantæne over hvad? Noget, jeg ikke har gjort. Men det har da hun sagt, at du har karantæne, og så skal jeg... Jamen, jeg vil gerne have videoerne. Jeg har ret til at se videoer om mig, der gør det. Jeg har snakket med ejeren, hun sagde, der findes ikke videoer om mig, der har gjort sådan noget. Jeg skal nok sørge for, at jeg får kontakt med ejeren, så skal jeg nok spørge hende. Altså. Vil du have mit nummer så? Nej, det vil jeg ikke. Hvordan får jeg så at vide, om du har kontaktet ejeren? Fordi at så har du nok afleveret dit nummer til hende. Kan du ikke bare få mit nummer nu, skrive det ned, snak med ejeren, og så gør det for mig? Tak. Hørte I lige det, folkens? Holy shit.